Hej, jeg vil gerne give dig et tip i dag til en lille overset ting, som rigtig mange faktisk ikke benytter sig af. Jeg har heller ikke selv været særlig god til det, men jeg er blevet meget begejstret for det. At male på papir som akrylmaler er fantastisk, rigtig, rigtig godt. Jeg var på et kursus på, i sommer faktisk, og der blev jeg introduceret til at male på, på papir. Jeg har gjort det en lille smule, men slet ikke særlig meget. Og jeg fandt det faktisk helt fantastisk dejligt bare at stå pladerløs på papir. Fordi det smarte ved papir, det er jo punkt 1, at det ikke koster alverden. Det her, det har jeg købt med mig hjem fra Kina. Så lige den version er nok lidt svær at finde. Men jeg er meget begejstret for størrelsen. Det her, det er købt i Danmark. Og det er faktisk lige så stort som det her. Jeg har bare lige fået den rare dame, jeg købte af, til at skære det over i halv. Pointen med papir, det er, at du efter al sandsynlighed er meget mere fri, når du står og maler på det. Så det er rigtig godt til opvarmningsøvelser. Det er rigtig godt til at øve dig på nogle specifikke motiver. Det kan være, at du er ved at male mennesker. Jamen så øv dig i en enkelt person her. Øv dig i et palmetræ, hvis du er på landskabsuddannelsen. Øv dig i et enkelt hus, hvis du er på husuddannelsen. Tag nogle enkelte elementer ud og træn dem på sådan en lille stykke papir. I stedet for at bruge et helt lærred på det. Selvfølgelig kan du bare male dine lærreder over osv. Men det kan også godt være, at du egentlig har lyst til at beholde dine skitser og dine idéer på sådan noget papir. Og det ser også flot ud, hvis du rammer det ind. Og endelig så er det jo enormt billigt til at lave de her opvarmningsøvelser, som ikke skal blive til noget. Som bare går ud på, at du ligesom får varmet dig selv op og kommer i gang. Det med opvarmningsøvelser, det er noget, jeg kommer meget mere dybden med på mine overbygninger. Jeg har faktisk lavet et selvstændigt modul omkring det. Og det er noget, jeg vil anbefale til alle, at man går ind og gør. Det handler simpelthen bare om, at du finder en metode at komme i gang med at male, uden at have noget specifikt for øje. Du finder nogle direkte metoder til at komme ind og komme i gang. Men papir er altså totalt overset, og det her det koster stadig mellem 3 og 4 kroner for sådan et stykke papir her, har jeg regnet ud til. Købte jeg så også rimelig mange, men det er jo bare en enorm billig måde at male på. Og plus, det fylder jo ikke særlig meget. Altså, det er jo ikke alle, der har 100 kvadratmeter til rådighed til alle de, der lader det i gang med. Og vi er jo nogen, der er gode til at fylde lærredet ud. Så er det meget fedt at have sådan noget her, som ingenting fylder. Hvor du jo i den grad kan udfolde din kreativitet. Så sæt det op på et lærred. Nu er der lige maling på det her. Men du kan simpelthen sætte det op med malertape direkte op på et lærred. Du kan også sætte det op på en masonitplade. Eller hvad du nu måtte have. Så det bliver stabilt, og så kan du smække det op på dit stafeli. Du kan selvfølgelig også sidde med det på et bord og male direkte. Det egner det så selvfølgelig også helt perfekt til. Rigtig god fornøjelse med det. Det kan også være en god idé til dig, der skal på ferie og gerne vil have nogle store flader, men ikke har plads i bilen. Det problem kender jeg også godt. Kan du have en fantastisk dag? Giv den gas, og jeg håber at se dig inde på mine uddannelser. Tjek min kursuskalender og deltag i festen af kreative akrylmalere, der går amok. Det vil være en fornøjelse at byde dig indenfor, hvis du ikke allerede er med. Hej! Har du lyst til at få endnu flere tips og gode råd og videoer fra mig, så tilmeld dig hernedenfor at høre mere fra kreativ akrylmaling. Det skal være den største fornøjelse at få dig med. Jeg starter med at introducere dig til kreativ akrylmaling ved at give dig en mulighed for at vurdere, hvor langt du er kommet på din malerejse. Alt sammen noget, der foregår via video. Tilmeld dig nedenfor, hvis du vil høre mere. Og hvis du allerede har fået link til den her video per mail, så er det sikkert fordi, at du allerede er med på inspirationslisten. Men tilmeld dig i dag, hvis du vil høre mere fra mig og blive inspireret og komme på gratis malekurs og alt muligt andet godt. Vi skrives ved.